Nu skal det ikke handle om sex længere. Nu skal der boller på suppen. Og vi skruer tiden et år tilbage. Vi havde en anden konkurrence. Den hed Tirsdag 10.10, og den blev vundet af Robert fra Sorø, der havde været ude at fiske. Det var nemlig en fotokonkurrence. Han havde taget et dejligt billede, hvor han stod med en fisk. Robert og jeg, vi blev meget, meget nære venner. Og vi har set hinanden ofte siden. Og vi har også set hinanden i den her uge. Så nu skal I læne jer tilbage og tage med på sjov med Thomas Skov og Robert. Tivoli er åben, og derfor er det på tide at tage en gammel aftale frem igen. Nemlig med dig, Robert. Hej. Hej. Vi har jo en aftale om, at vi skal herinde sammen. Ja, det er flyvende tæppe. Det flyvende tæppe. Og mange gange er det der? Par 20 gange. Og jeg har glædet mig rigtig meget. Så skal vi ikke bare komme ind og få det overstået? Jo, men jeg har lige en ting, jeg vil overrække til dig. Nå? En stor cola den her gang. Hold den op. Er det din nye favoritcola? Nej, nu bare den var på tilbud. Skål. Det er hyggeligt at være sammen igen. Ja, det synes jeg også. Har du haft det godt siden? Jeg har haft det sådan nogenlunde. Ja. Men det er nok fordi, der har været så meget regnvejr, jeg ikke har haft det så godt. Det er jo godt, at vi ikke har det så godt, når vi er færdige her i dag. Nej, det kunne godt være. Jeg har fået at vide, at det flyvende tæppe, det er der er flest, der kaster op. Det lyder ikke godt. Så er det 5 minutter. Det ser godt til ret. Hej. Jeg er lidt nervøs, må jeg godt indrømme. Ja, også mig. Ja. Hvordan har du sovet i nat? Ikke så godt, fordi jeg tænkte, jeg skal op i det flyvende tæppe. Nu forsvinder jorden. Så for delen, der røg jeg ned. Og du er fandme flot i tøjet. Jo, tak. Jeg vil godt se godt ud, når jeg skal i fjernsynet. Allerede nu kilder det i maven, og vi er lige kommet afsted. Ja. Øj, wow. Hvad fanden er det, du har kastet os ud i? Jeg har hørt, du er ved at starte et parti. Jeg kan ikke snakke lige nu. Hvad siger du? Jeg kan ikke snakke lige nu. Øj. Den er slem, dreng. Den er slem. Er du okay? Nej, ikke helt. Robert, du siger, du har prøvet den 22 gange i træk. Jamen, det var den gammeldags model. Wow, nu kommer den igen. Det er slemt, Thomas. Nu holder den stille. Du er ved at starte et parti, er det ikke rigtigt? Jo, med en, der er Carsten og Tom. Hvad er det for et parti? Og vi vil frelse verden med smiler og humor. Hvad siger du? Med smil og humor. Hvad hedder jeres parti? Det har vi ikke fundet ud af endnu. Nu er jeg helt død. Øj. Nå, det var første gang. Så mangler vi kun 21 gange. 21 gange endnu. Kan du på 10 sekunder formulere jeres politik? Ja, vi vil godt frelse verden med humor og glæde. Og så er der det eneste. Mere har vi ikke snakket om. Hvad med forsvarspolitikken har I det har vi heller ikke snakket om. Vi har faktisk slet ikke snakket om noget. Nu begynder vi igen. Så forsvinder jorden. Oj. Det er godt tv, hvis du kan prøve at kaste op. Ej, tak. Jeg har aldrig været med det, men det skal du sgu ikke gøre. Oj. Gud, fri mig. Oj. Hudlig hud. Oj. Nå. Nu tror jeg skal have en lille pause. Var det det? Ja, det tror jeg. Øj. Nej, nu er jeg altså ikke klar med. 2 gange? Ja, men jeg blev sgu lidt dårlig. Du blev dårlig? Ja. Er du okay nu? Ja, jeg er bare lidt svimmel. Skal vi ned og have noget cola? Ja, det tror jeg. Lidt okay, uddræk. Det blev ikke Guinness rekordbog, men han er fandme sød. Hold kæft, hvor han sød. Og hvor var det sjovt. Hold kæft, det var sjovt.
Det er virkelig sjovt, synes du ikke? Hvad? Var det ikke sjovt? Hvad? Indslaget. Ja, det så jeg ikke. Jeg siger, hvor det var godt. Det var det. Det var rigtig flot. Kom, så var det det. Så skulle du ud. Så havde du været der. Det er rigtig godt. Rigtig flot, ikke?